Hvis jeg skal lave lidt mere avancerede målinger, så er det ikke altid nok at bruge vores markører. Så vi kan tage markørerne væk igen, og til gengæld kan vi bruge knappen nedenunder, der hvor der står mesh eller measure. Vi trykker på knappen, og vi kan se, at der dukker allerede nogle felter op herover i højre side. Trykker vi på knappen measure, så kan vi bestemme forskellige egenskaber ved signalet. Og hvis vi vil have et indtryk af, hvad det er, vi kan bestemme, så kan vi bruge knappen herover, der hedder type. Og trykker jeg på den, så kan jeg se, at lige nu, der foreslår oscilloskopet, at jeg kan bestemme signalets amplitude. En anden mulighed ville være, vi trykker lige på knappen igen, en anden mulighed ville være at bestemme signalets mindste værdi, signalets største værdi, eller vi kunne prøve at bestemme forskellen mellem største og mindste værdien, det hedder peak-peak. Og vi kan se, at der kommer en måling frem herover i højre side, hvor der står 2,5 skiftende til 2,6 volt, men det er altså ganske enkelt den måleunøjagtighed, som oscilloskopet har. Så vi skal altså ikke stole 100% på de her målinger, men de giver os et godt indtryk af, hvad det er, vi ser på. Vi kunne også prøve at bestemme signalets frekvens. Vi trykker igen på type og bruger den generelle knap til at søge ned igennem vores menu og ser, om der skulle være et målepunkt, der hedder frekvens. Det er der her. Vi trykker på den, og vi kan se, at nu står der frekvens 1,001 kHz, og det svarer jo til det, vi bestemte før. I øvelse nummer 2 skal vi rent faktisk prøve at benytte forskellige af de her målefunktioner til at karakterisere et signal. Nu har vi set på oscilloskopet, og vi har set på, hvordan vi kan benytte det indbyggede testsignal til at blive fortrolig med nogle af oscilloskopets grundlæggende funktioner. I det følgende vil jeg prøve at foretage en måling på en rigtig opstilling. I det her tilfælde er der tale om en forstærkeropstilling, som jeg har gjort klar på forhånd.